så er vi taget ud på gården, hvor jeg er blevet fortalt, at kartoflerne er færdige. Så jeg skal have de her solhat med hjem. Og jeg skal have... Se, det her det er min svigerfar, der har en lille køkkenhave herude også. Men alt sammen. Prøv at se, hvordan det er vokset til. Måske kan vi finde et billede af, hvordan det ser ud, når jeg er boet herude. Og det her, det er faktisk... Det giver faktisk sådan lidt en rar følelse, fordi så kan man virkelig se, hvad der sker, når der ikke er en gartner til stede, der går og lige det over. Det er jo så også min svigerfars, men når der ikke er en gartner til stede, der går og lurer, bare 2 år, så ser det sådan her ud. 2 år er det siden, at jeg lugede sidste gang herude. Men altså, jeg kommer herud, fordi at de siger, at kartoflerne er færdige. Og det jeg gør, det var det her plastikstykke, som vi lagde. Det jeg gør, det er, at jeg skulle bare lige tjekke den her. Men jeg vil klippe toppen af dem alle sammen. Man kan se, de har det ikke så godt, de der. Det er højst sandsynligt, fordi der ikke er... Prøv at se her, jorden. Jorden er bare knastør og super dårlig. Fordi det her stykke, det er det, som der ikke er kompost ovenpå. Det andet stykke herovre, det er der, hvor der var kompost på sidste år, det var bare fint. Der behøvede man ikke at vande hele tiden, så det komposten kan, den kan holde på vandet. Men altså, der har været tørt, og det så selvfølgelig også regnet en del, men ikke under plastikken, det kan den ikke. Så det her, det er dem, jeg lagde i starten af april, tror jeg. De her 3 rækker må det være. Det er købekartoflerne, Sava. Købekartoflerne, som vi lagde i vindueskarmen, og som spirede og alt det her. De har ikke nået at blomstre endnu, men de er så begyndt at tørre fuldstændig ud. Så nu vil jeg tage dem op, der kan, inden at de... Ellers vil jeg bare klippe... Nej, nu tager dem op, for jeg gider faktisk ikke herud igen. Den her række er så min egne, som jeg har lagt igen i jorden her. Og man kan sige, at det kan være, at det er fordi, det er måske en anden sort. Det er det helt sikkert. Nej, det er det ikke, fordi Sava, det var det, jeg også satte sidst forår. Men de måske, fordi de lavede min egen jord herude, så er de måske mere... altså, de måske lavet til at... Og, altså, de har adapteret sig til at gro bedre i den her jord. Man kan se, der er jo lige en enkelt lille blomst på nogle af dem. Og nogle af dem er faktisk også begyndt at lave frø. Og det ligner jo lidt en tomat, men altså, de er bare super giftige. Så... og når de begynder at lave frø, så begynder de jo at trække næring ud af rødderne, så det er med at få dem op. Så det er derfor, man skal, når de har blomstret, så skal man gå ud og klippe toppen af dem, og så få dem op. Og det er altså nemt nok med det her. Nu har jeg ikke mit fine kamerastang med, så jeg kan ikke vise jer det, men jeg kan i hvert fald... man kan næsten se, hvor der er huller i plastikken. Der kommer lige forskellige ukrudtsting op. Og jeg har også et drivhus, hvor jeg avler... hvad hedder det? Ærtissel. Det var altid dejligt. Men det er det, jeg vil i dag. Og jeg vil bare lige vise jer, hvordan det ser ud. Og så kan vi jo se, det her det er fra 2 planter. Så det er jo ikke fordi, at den har lavet særlig meget. Jeg tror, det er fordi, den har været for tør. Jeg har ikke været herude af vandet overhovedet. Så nu må vi se, hvad det giver. Så det er forskellen. Egne kartofler sat. Også dem der. Det er købe kartofler. De er ikke vant til den her jord. Altså, der er jo selvfølgelig kartofler i. Det sidder fast i det. Altså. Der er selvfølgelig kartofler ned under, og de er også fine. Men planterne var bare totalt små og mærkelige. Så i år i hvert fald er konklusionen, at man kan sagtens tage sine egne kartofler og lægge igen. Så det synes jeg bare, man skal gøre. Puh, der var den oprindelige kartoffel, der var helt splattet. Men prøv at se, det er da okay. Den er udmærket høst. Vi skal jo ikke få den helt her, det er bare til os.
til. Det var den. Det var den vi satte, som jeg skal over. Så det virker fint. Så er jeg kommet hjem i spisekammeret, og i dag blev det til 2,5 kasse kartofler. Så lige se nogle af dem der, vi skar over og lagde, var jo sådan nogle her basser, som jeg skar over dengang i april. Og når man skærer sådan en her over og lægger en halv ned i, så genmaterialet i den halve kartoffel er jo til at lave en hel kartoffel på den her størrelse. Sådan knytnæve størrelse. Så den laver også sådan nogle store kartofler. Der var 5 af sådan store kartofler på den plante. Og det er jo sådan en, prøv at se den her. Der var en, der var kæmpe stor. Så den her, prøv lige at se. Altså det er jo helt vildt. Kæmpe store kartofler. Og der er ikke noget vej med den. Det bliver nogle fantastiske pomfritter, vi laver ud af den. Primært bruger vi dem til at lave pomfritter i. Så det er bare fedt at have sådan nogle kæmpe store kartofler. Det bliver nogle federe pomfritter af det. Hvor mange meter var det? Det var 4 række kartofler på 5 meter. 5 gange 4. Og det blev så til 2,5 kasse fra Nemlig. Altså Nemlig kasser. Og hvad er der i Nemlig kasse? Der er sådan cirka 2,5 murspand kartofler. Så det er rigtig fedt. Jeg har også været ude og hente reps, fordi vi skal have nogle reps i fryseren, men også fordi så tager jeg selve reps, hvad kan man sige, og solbær. Jeg kan vise det med solbær. Så høster jeg alle solbærne, og så tager jeg halvdelen af bladene af stangen af grenen, og så kommer halvdelen af grenen ned i jorden. Der hvor jeg gerne vil have en solbærbusk, og så er der solbær til. Så er der i hvert fald en solbærbusk til næste år. Og så til næste år igen giver den så okay mængde solbær. Så, og det gør jeg så med reps og solbær. Og så har jeg høstet noget timian. Jeg tror, der er 12 planter timian derude. Det her det er fra én plante. Så meget timian. Så det er jo nok til en del. Og oregano også i kurven her. Så det skal jeg bare lige have bundet og hængt op inde i skuret. Hvor det lufter lidt. Alt det her. Og så har jeg fået gravet en masse af de her. Kan man se den? Solhat. Op. Der er en masse solhat derude. Det vil sige, der var 7 planter, tror jeg. Og de er lige ved at springe ud. Der er en, og den her den ser sådan lidt kedelig ud, fordi de har jo stået i bilen et stykke tid. Så jeg er i gang med at lige potte dem over i nogle potter. Og så skal vi have en ordentlig omgang vand.